så se Unring til... Velkommen til i sæson 2, slutter den højeste rang, der bliver 8 middel, for når der kommer en ny sæson, bliver en sang 0 stillet, så derfor skal vi i dag se, om den første rang bliver i sæson 3. Er du ny, så husk at abonnere det gratis, så kunne være mega fedt. Hvis du skal nå i item shop, vil jeg sætte stor pris på, hvis du bruger min kode, altså GoldJ. Mange tak for det. Og du kan simpelthen finde dit helt eget sindssygt fede GoldJ merch. Den her taske har så mange rum, hop ind og find den og meget andet på goldj.dk. Og lige nu står vi altså i lobbyen, og som I kan se, så er altså jeg unranked, og i sidste sæson kom jeg unranked, som sagt, så lad os bare trykke play og se, hvad rang vi får. Og jeg har ingen idé om, de her spillere her, de er unranked, det kan være de champion, det kan være de guld, det kan være de er platin, diamond, hvad ved jeg. Men prøv at skrive ned i kommentarfeltet, hvilken rang du er, det kunne være meget fedt at se. Er du bronze, sølv, guld, måske endnu højere, skriv en kommentar, og så lige tak buschaufføren. Og så tænker jeg faktisk, vi lander helt hernede måske, kunne stande på den der med den. Det er lidt risky, der er altså to af dem, der kører rundt. Lad os bare hoppe helt vejen derned. Oh, yeet. Så er det bare afsted. Gud, så er det meget smart at lande der, sådan så vi er i midten. Jeg ved det ikke, men vi skal i hvert fald rundt og fejle så mange som muligt. Så jeg tror altså, vi tager den her tankstation derovre. Vi looter op hurtigt gang, tager en bil, og så bare afsted. Lad os se, hvad loot vi får. Der er nitro. Nice. Og det er så sjovt bedre, så når man har nitro nu, så har man jo uendelig sprint. Imens man har det, hvis jeg popper en, så kan jeg blive ved med at sprint, uden jeg mister det der stamina der. Det er altså ret fedt. Så den der nitro med den er så gjort endnu bedre nu. Og shockwave siger tak. Der er mere nitro. Jeg tror også, at vi tager den der combat. Der kan vi lige big shield. Bare købe 4 stykker. Jeg ved ikke, skal vi poppe alle sammen? Det er lidt unødvendigt, tror jeg. Hvis bare jeg får poppet det ene af dem, og så tager vi de andre med. Vi har altså de der kaktuser rundt omkring på kortet, som jeg også kan shield. Okay, der er et til big shield. Så bare poppet endnu et. Så har vi 3 stykker og fuld liv. Lækkert. Men jeg hører en. Den der bil ser rimelig vild ud. Åh, du er tæt på, du ramte. Du går ud. Du gik ind. Du cracked. Du er så slidt. Du skal have et skud. Og det er ret svært at ramme dig. Nu kører du bare væk, eller hvad? Det tror jeg. Helt dernede. Altså, hvis jeg ramte et skud der. Det kunne se så fedt ud med den. Desværre ikke. Okay, ind i bilen. Og cowcatcher. Ja, tak. Har vi ellers? Så har vi grenade launcher. Den kan vi også godt tage. Og så lad os prøve at køre hen til medaljen herovre. Fordi det må næsten være den, der giver uendelig nitro. Som er den fedeste medalje. Specielt nu, hvor de har gjort nitro endnu bedre. Burde være lige deroppe ved tankstationen. Der er du også. Kom så. Du skal ikke køre væk. Og ned her. Der er du. Altså, jeg bliver ved med at køre efter dig. Det er så meget mit kæld. Men du er ikke enig. Du prøver bare at flygte. Oh, yeah. Lad os bare booste videre her. Oh, den der. Okay, det så ret fedt ud. Kom nu. Skyd. Ej, dør nu. Hvad så? Ramt. Au. Jeg kan flere mads tilbage. Det er ikke så godt. Yeet. Vi skal så lige herover. Og der kommer også en anden person. I får frem det her træ. De fejler altså derovre nu. Yep, så døde den ene. Nu har vi fået 37. Jeg har så fået mats. Jeg tror, vi tager bilen her. Så gør sådan der. Ej, du tager væk. Jeg tror også, vi gør det, fordi... Nu er den der, vi kan heal med. Okay, nice. Der er en anden bil der. Hvad vil du? Nej, du tager bilen. Nej, nu skyder du. Det er så forvirrende, det her. Nej. Jeg bliver mads tilbage. Yeet. Hej til bilen derovre. Så det er så kaotisk lige nu. I bilen. Så skal vi så lige have farmet nogle mats, så jeg trækker vejret. Det er så kaotisk lige nu. Så lige ud her. Få farmet lidt. Poppet et big shield. Altså, de her spiller imod, de føles altså... Ja, okay. Så det er virkelig spændende at se, hvad rang jeg får. Og hvis jeg havde været død derovre, hvor vi jeg lige havde fightet, så tror jeg, jeg havde fået en ret lav rang i forhold til åndmiddel, fordi... Altså, før man dør, når man skal have sin rang, jo, jeg er dårlig af det. Det fedeste, det vil helt klart være at jeg vinde. Så får vi nemlig en højere rang. Kan vi ikke lige finde nogle handsker herinde? Jeg har lidt meget brug for. Og så noget mere shield. Der er repair. Kan vi godt holde. Ellers så ser det ikke ud til, at det er helt store. Men heroppe... Nah, det ser ikke sådan ud. Så skal vi bare videre igen. Ind i en kaktus. Så har vi næsten fuld shield. Hvad har vi dernede? Machine turret. Kom med den. Vi får repareret bilen. Og tak op. Og så er der så skud herhen. Der er en, der prøver at flygte sig ud til. Der er en bag træet her. Så skal der lasers. Det er op i træet. Ej, jeg fik killet. Ej, det er løgn. Men det er altså ikke, at de er gode biler. Og der kommer en til bil nu. Det er begge to, der har medaljer. Der er en til. 28. 82. Og så. Ja, vi fik der. Så tager vi lige dine handsker, fordi... Det mangler jeg. Okay, keeper tror jeg også, jeg tager. Og så har du Thunderburst. Og shield der. Der kommer en bil. Okay, så. Jeg var så tæt på at dø. Jeg har så lidt liv tilbage. Jeg tænkte, jeg ville vinde fighten, og det gjorde jeg også. Og det er faktisk en af dem, der har medaljer. Okay, det her er sindssygt nok. Det er den, der giver shield. Lækkert. Ikke med medkittet der. Og så tager vi Flowbear med. Du har også den der sindssygt gode AR. Den skal vi også med. Og så lige få ladt den her gatekeeper. Og så er det ind i bilen, og... Ses. Så to gode kills der.
Hvad så? Hvor du ramt hårdt? Hvor så snit? Bare sådan noget 47 hvide ramte jeg dig for, som er meget, meget, meget snit. Men det kan være, du får lov til at heal op. Kører helt over nu. Okay, det er altså svært at nå. Specielt når jeg kører på den der måde der. Skulle jeg have den et eller andet sted? Der er big shield. Altså, kan den lige pop, så vi får full shield. Og yeah. Hvad så? Den er så tæt på at dø, den der. Nej, jeg skal efter dig. Yeah. Jeg sprang den. 44. Cracket. Oh, ultra ramt. Derop. Ej, du skal ikke tage væk. Yeet. Okay, sindssygt nok. Hvad har vi så der? Er det den med nitro? Ja, det er uendelig ammo. Så den sidste medalje, vi mangler for nu, det er altså... Ja, den med uendelig nitro. Så 3 kills, så der er stadig 12 andre tilbage. Nu er hende derovre. Og så... Han får 48. 95. 48 hvid. Altså, laser på den der. Han skal altså passe på mig. Ej, du når at flygte væk. Yeet. Så er det bare afsted. Men lad os se, om vi kan nå at fange dig. Altså, helt over nu. Bare lige ned til vandet. Så kan vi bruge de her dashes her. Hvis vi åbner kortet, så er der altså en medalje derovre. Lad os prøve at tage hen mod Jalavis. Og hvis jeg er der til videoer, det kan være et battle royale, det kan være crazy, det kan være ranked. Så skriv det lige ned i kommentarfeltet, hvad I godt kunne tænke at se mere af. Så medaljen burde være lige hernede, et eller andet sted. Synes jeg så en bil. Og så godt lige medaljen, fordi medaljen flytter sig pænt hurtigt. Skud hernede. I hvert fald en bil der. Oh. Den blæser rimelig godt. Han får 61. Yeet. Og så ned. Og så. Bremse en gang. Yep. Det var altså 7 liv, der var tilbage. Og så en anden, der var bare ned. Ej, sgu da. Selvom jeg har 2 skud i. Hvad sker der? Okay, 3 svid. 11. Og det er 1 skud. Eller 2 skud. Var det der medaljen? Det var det faktisk. Yeet. Det var da lækkert nok. Ja, der er altså en fejl ind i foran lige nu, hvor at selvom man har skud, så siger nogen, at man skal lade, selvom man ikke skal lade. Hvilket er sygt mærkeligt med den. Ja, sådan er det. Jeg håber, det bliver fikset meget snart. Jeg tror faktisk, at vi prøver at tage jeg kommer med. Hvorfor jeg prøver den? Og så er der sgu 7 andre tilbage ud over mig. Så nu, hvor vi har jeg uendelig nitro, så kan jeg så sprinte sådan rundt for evigt. Vi kan bare gøre den her medalje endnu bedre, end den var førhen. Ja, så vil man bare blive ved. Der er skud herovre. Hvor er det så? Yeet. Jeg ser en bil. Jeg gør sådan der. Oh, okay, det kunne jeg næsten. Og de får den der bil væk. Ej, du har så lidt. Det er jo tilbage. Han får 69. 25. Ucracket. Nice. Jeg skal passe lidt på. Og de får sgu den der bil ud. Den er altså rimelig god. Nu er du derovre. Du skal langt væk. Så kan vi lige få på noget flowberry. Det har vi brug for. Og sådan der. Så tager vi den anden med. Så skal vi ellers bare i den der portal der. Så er vi flyvende. Og yeet. Yep. Så kan vi tage handsker herop. Jeg synes, jeg så nogen. Og hvor er der så en? Hun lige der. Og så. Nice. Ren sig hernede. Hvor er der? Så er der kun 2 andre tilbage nu. Yeet. Hvor er I så henne? Der var næsten nogen, der sidder og gemmer sig i et bus eller sådan noget. Der er en bil herop. Okay, ja, så klar til laser. Nu. Du er rimelig snit. Det er din bil godt nok også. Altså, zonen er meget lille, så jeg ved ikke helt, hvad din plan er. Gå ud af bilen. En, der skyder derom nu. Jeg skal altså bare ned og have dig. Ej, lad være. Heldigvis har de her Mific-handsker, der er ekstra charge. What? Hvad skal du derude? Okay, det var altså ikke så smart gjort. Så den sidste person er lige dernede. 20. 25. Var det 26? Du kan ikke se. 42. Det er min ting. Ej. Også min kone. Mit floor. Mit igen. Han er altså lige derinde. Tag væggen. Det er mit. Ikke ting. Du kommer ud igen. Altså, du er god til at flygte rundt hele tiden. Men indtil vi kan gøre det, er at gå hen i næste zone. Så yeah. Det er altså det, vi gør. Så lander vi herover, så er vi altså bare klar til at jeg tager imod dig. Det bliver ikke nemt for dig, det kan jeg godt afsløre. Slet ikke med de her våben, vi har. Er du derovre? 26. 65 hvid. Yeet. Og bum. Det så sindssygt ud der. Sikke en måde at slutte på. Du havde altså boogie bombs. Det kunne blive sindssygt farligt for mig. Lad os så se, hvilken rang I får. Det bliver spændende at se det her. Men lad os prøve at trykke continue. Så se. One rank til... Guld 3. Ja, okay. Jeg havde faktisk troet, det var det højere, vi ville få, fordi altså sidste sæson sluttede vi Unreal, men man kan bare se. Men hvis du kunne tænke at se at ramme Unreal i den her sæson her, så husk at give videoen en kæmpe stor like. Og ellers bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.